Husk, hvad vi snakker om, ikke også? Det er et fucking lortecover, det der. Faktisk. Jeg vil gerne have nyt. Jeg skal have et smart cover. Hvad er smart? Er det der bare sådan? Nej, det er et hele, der sidder bagpå. Altså, det hænger ligesom sammen. Det er ikke det, der man har. Det bliver Frederikke. Maria. Vi har nu resultatet af pulje 1. I 2 med 3 point, og de skal spille videre i nummer 3 bliver stik. De spiller videre i mellemrunde B2. Og på førstepladsen har vi Lille GF1 med 6 point, som spiller videre i mellemrunde B1. Kom igen, Dale. Bare kæmpe videre. Nej, to og Lille GF2, og de udgivende Lille GF2 skal nok være videre. Kør, Katrin, kør! Vis lidt i! Kom igen! Ud mod siden, sådan! Godt spillet. Kom igen! Ud med den! Ud af den! Nogen gå for den. Kom, Frederikke. Vi står på linje, piger. Kom igen, Gunhild. Det er et rigtig godt forsøg. Kom igen, Mikkel! Kom, Gunhild. Til den. Mikkel, det er dig. Kom, Frederikke. Hjem. Dig. Bare kom. Hurtigt på bolden, Frederik. Kom nu. Frederikke, du skal hurtigere på den bold, ikke også? Kan du skade? Jo. Louise, du begynder med Prato. Kom, Louise, det er din. Louise, du får frispark. Du tager den her. Louise, frispark her. Gunhild og Frederik fremad. Tag skud på mål. Louise, når hun siger, hun har, så skal du respektere det. Ja. Så spreder jeg ud, Dahl. Om der er spilbar. Louise, træk lidt herover af. Okay. Fint, Louise. Så skyder du bare. Der er klar derinde, Frederikke. Kom til bolden. Ikke så langt frem. Tag nogle meter. Det var bare komme på banen. Kom til den, Frederikke. Læg op. Kom ind.
Frederikke, du skal komme den bold i møde. Sådan, godt. Louise herovre. Så kan vi blive fri også. De kan spille der. Tom, hvor mange flere kampe skal du spille? Ja? Er du okay med det? Vi er i gang med sidste minut. Godt nok. Kom igen, Dalo. Vi har tro på det. Så nu tror jeg lidt godt bestemt. Dalum! Ned! Kom over midten, og det er dig, Louise. Så ned på din egen banehalvdel, Frederik.